det er Mike Valencia. Han står bag virksomheden Simple Agency Group, eller det er ikke bare en virksomhed, det er faktisk sønnen af slagsen. Her er det medarbejderne og ikke kunden, der er i centrum. Fordi trivsel, fællesskab og menneskelige værdier sikrer glade kunder og en sund bundlinje. Så giver også Mike en historie. Yes, så skal vi til det. Det er som nævnt læserne på plus.dk, som afgør, hvem der får prisen lige om lidt. Og der bliver stemt i tusindtal inde på vores site, når vi har de her nomineret i de 4 regioner, hvor vi uddeler prisen. Og opbakningen her i København og Sjælland har også været stor. Der har faktisk ikke været meget forskel på de 4 afstemninger, vi har kørt. Men der var det en forskel alligevel, fordi den kandidat, som skal op lige om lidt, han endte alligevel med at skille sig helt afgørende ud og modtog mere end halvdelen af stemmerne her i regionen. Så det er årets største stemmeslur på tværs af de regioner, hvor vi uddeler prisen. Årets vinder af institutionsprisen her på Sjælland og i København er også en del af EU-entreprenørkonkurrencen i mere end en forstand. Det er nemlig en IT-koncern, der tæller 150 ansatte, og ikke færre end 17 virksomheder. Der er nogen, der har gættet, det kan jeg høre lige stille her. Men selvom koncernen selvfølgelig tjener penge, for ellers er de ikke med i hovedkonkurrencen, så måler manden bag helt succes på kultur og på fastholdelse. Og i en sådan forholdsvis medarbejderflygtig IT-branche, så er det kun blevet til 2 opsigelser inden for de seneste 2,5 år, eller noget af den stil. Så det er forholdsvis stærkt. Så er han også formet af en ungdom, hvor han, og det har han selv fortalt os, blev stemplet som det rådne æble af en rektor på en kristen privatskole, hvor han gik som 12-13-årig. Og derfor har han det med at beskytte flokken i dag og give plads til dem, som ikke altid passer ind i de kasser, som vi nu har i samfundet. Årets vinder af inspirationsprisen er Mike Valencia fra Simple Agency Group. Stort tillykke til Mike. Mike, 2 opsigelser på 2,5 år, tror jeg, for et stykke tid siden. Det er ikke ret meget i en branche, hvor folk sådan, der er kamp om medarbejderne. Hvad er det, du gør? Hvad lykkes du med? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Inspirationsprisen, og først og fremmest fantastisk at få lov at være her sammen med så mange kompetente og dygtige mennesker. Jeg tror, jeg blev inspireret første gang i en kornlade, da jeg var 3 år og så min farfar åbne en øl med en kornskov. Så det har jo mange afskygninger at blive inspireret. Og i virkeligheden så vil jeg have ønsket vores stab, at folk kunne være her i dag, for de har inspireret mig rigtig, rigtig meget. Hvordan forskellen er i vores forretning, det ved jeg sgu ikke, Henrik. Vi forsøger at gøre os umage, vi gør os grundige, og igen at tage sig af folk. Det har noget ordentlighed over sig, og det synes jeg, vi har drevet en rigtig, rigtig god kultur på igennem de seneste mange år. Og man siger jo, at kunden altid er ret. Ja. Hvorfor skal kunden så ikke være i centrum? Jamen, fordi at ifølge Ida Ingeniøren, så mangler vi 22.000 IT-konsulenter i 2030. Og så kan vi jo diskutere, om det er rigtigt eller forkert, men som udgangspunkt, så bliver ressourcer et knapt spørgsmål i vores digitaliseringsrejse. Så vores taktik er at holde på gode folk, kompetente folk, pas på dem, lad dem udvikle sig, og indtil videre har det jo fungeret rigtig, rigtig godt. Det må man sige, og hvis man i det her fint setup kan finde kornskov, så kan jeg se, at hvis der er håndvejere derude. Så ja, jeg tager gerne i de show senere.